mod Europa. Mathias går foran. Den vej! Tommy skal op på. Så Tommy! Jeg fik alle 3 kejler med i billedet. Ja. Hey, kejler på strib! Så ruller vi! Nu ruller vi alle. Nu ruller Palle. Nu ruller Palle. Nu ruller Rut. Vi ruller, ruller. Ruller, vi ruller. Ja, busserne ruller. Så giv os et brud. Only one! Det er sjovt. Jeg har fået en skade mellem benene, men ellers har det fint. Hvad slår du der? Jeg er imellem benene og et vist sted. Nej. Nej, Donkey Kong! Jeg kan ikke finde ud af, hvad Donkey Kong. Det hedder han bare rundt i rullende tønder. Jeg kan ikke gøre dig Donkey Kong. Prøv lige meget bare, jeg har en benskade. Okay, Tobias, Thorsten, prøv lige vent, Tobias skal til en tur. Gør så, Tobias. Så skal der rulles. Hold også lige her, Jimmy. Tobias. Pas på, Mathias. Tobias. Mathias, du skal også prøve. Eller Rik skal. Nej, til Jimmy. Og til nogle gange, så jeg kan forestille mig to. Kom nu, Mathias. Mathias, det lyder som om du boller. Hey, skal jeg prøve fremad i stedet for sidelæns? Jeg prøver at slå konto. Hey, jeg er med på at sidelæns, der kan komme hurtigt i sned. Det er fandme i orden. Jeg skal være med. Vent lille, jeg er stadig med i skader. Vent lille, Tommy. Tobias, du holder lige det her. Læg dig herfra. Er der andre, der vil være med, inden vi begynder? Er der andre, der vil være med? Jørgen, kom så! Jimmy, kom så! Okay, det er på nu. Nej, I mangler en, Tommy. hvem er det? Det er Jimmy. Jeg tror lige, vi skal vente den traktoren i dag. Well, like vinder! Jimmy, jeg tror... Jimmy, jeg synes... 9 meter, jo. Har du ondt i næserne? Hvad sker der for jer, drenger jeres kronjuveler? Så prøver I at hoppe ned. Jimmy, Det går der bare er fordel ved at komme på vandet, du ved. Den her vejer her, den giver massage. Er I færdige nu, drenge? I ved godt, I ryger på Facebook, og vi bliver tagget alle sammen! Jeg skal ikke drikke. Nej, ikke dig, men dem, der ruller. Det gjorde ondt. Det er Tommy, det er Mathias, det er Det gjorde ondt, fordi jeg... Frederik, og det er Tobias. Det gjorde
Klar, let's go! Nej, jeg bare de her 5 på en gang. Okay, jeg prøver. Det er det for mig. Okay, nu ruller jeg forlæns. Han ruller lige over. Det er så sygt ud, det der. Okay, jeg ruller forlæns. Sådan der, koldbøtter. Ja, jeg slår koldbøtter. Det er fandme i orden. Kom så. Du tør ikke. Han slår koldbøtter nu. Du tør ikke. Ej, så mig. Du tør ikke. Han sagde imod Kenneth. Hold op, jeg slår, der kommer en, der slår koldbøtter. Men han tænker, der er en fucking god mark. De er fandme værre end køerne. Er du klar, Frederik? Jeg tror også, at du siger bare. Ja. Hvad er det kronjuvelerne? Nej, du bliver stadig, der går ondt imellem dem. Nå. Hey, jeg tror, vi er blevet efterladt. Tror du, det er du? Skal vi lige komme videre? Vi skal indhente dem. Nej, skal vi ikke lige have en tur til? Nej, Nej, jeg gider ikke slå min... Tobias,